kongeskibet lå, der kom til Svendborg, ja, så var Jan nede og kigge, og så viftede prins Henrik Jan hen. Og så sagde han, hej mit væggeur. Og her til morgen har jeg altså hyggeligt besøg. Det er fra Svendborg Sommerteater, Rottefælderevyen. Det er Christine Astrid og Mikkel Skrøder. Godmorgen og velkommen, ja, til begge to. Godmorgen. Godmorgen i julestudiet. Jeg havde sådan en drøm om, da vi aftalte, I skulle komme, at det skulle være snevejr udenfor, at der skulle være rigtig julestemning. I kan bare noget. Altså, det er meget magisk. Vi kommer med sneen. Vi kommer med sneen. Og en lille juleukulele og godt med jul. Ja. Der er jo mange, der tænker, at når man arbejder på Svendborg Sommerteater Rottefælden, så har man ligesom politikerne en rigtig, rigtig god og lang ferie, fordi jeres sæson slutter jo i efteråret, men sådan hænger det ikke helt sammen, vel? Ved du hvad, det spørgsmål, vi møder mest, det er, nå, hvad laver I så resten af året? Og der knokler vi. Vi knokler og knokler, ja, og laver revy. Og vi arbejder med revyen, om revyen, i revyen, ja, på revyen. Ja, er en stor revy. Det tager simpelthen 9 måneder at forberede en professionel dansk sommerrevy. Og det er man 4 medarbejdere om. Så ud over Christina og jeg, så er det Molle og Mogens, ja, og Susanne og Tine. Og ja, ja. Vi er mange, der knokler hver dag for at lave noget. Går der Otto Brandenborg om lidt med pigenavnene? Ja, det vil være godt. Molle, Susanne. Ja, ja. Alle sømænd er glade for. Ja, det er lige præcis rigtigt. Det, der jo synes jeg, det skønne er, at I jo ikke bare spiller med i Rottefælderevyen og ejer den, altså det er jeres forretning, men I er jo flyttet til Sydfyn og er blevet en rigtig, rigtig dejlig del af livet hernede. Nu har jeg været her i et par år. Ah, et halvt år. Et halvt år. Det føles som et par år. Ja, det føles. På den gode måde. Okay, tak. Hvordan har det været at bytte adressen ud med Sydfyn? Vi elsker det. Vi har ikke... Vi har ikke kigget tilbage. Nej, det ikke en eneste gang. Vi har ikke kigget over isen til Sjælland en eneste gang. Prøv at høre, vi er vilde med det. Christina er fra Fyn, og jeg er født i Aalborg, så hvad skulle vi egentlig bruge Sjælland til? Fyn er et godt kompromis, ikke? Ja, vi savner i hvert fald ikke København. Vi elsker at komme der, vi elsker at være der, men vi kan bedst lige at komme hjem. Vi har snakket om det med dig før, at fynboer, det er dem, der vil hjem. Ja. Altså, de tager os hjem fra ting. Det er vi også blevet sådan nogen, der tager hjem. Vi vil gerne helst være hjemme på Fyn. Men når man kommer, jeg ved, I har jo altså boet begge to på Sjælland i mange år, når man så kommer tilbage til dit vedkommende, Christine, til Fyn, hvad, Mikkel, som rigtig tilflytter, hvad er det, altså hvad synes du er mest mærkeligt her? Altså er der noget, hvor du tænker, det var godt nok sært? Altså. Jamen, hvad fanden er mest mærkeligt? Altså jeg tror, at den måde, en fynbo evner, og specielt svendborgenser, evner at bevare smilet og venligheden, det er for en, der har boet i København i nogle år, meget, meget mærkeligt. Ja. Altså, og det er jo ikke mærkeligt, men det er jo vidunderligt. Det er bare det, jeg mener, at opleve hjerteligheden og nærheden og varmen. Og at der er tid til ting. Altså, den første uges tid, nu bor vi på den anden side af bommen ned mod vandet ved toget. Og den første gang, hvor bommen gik ned, og jeg sad der og ventede, så bandede jeg og svoglede jeg. Nu nyder jeg det der Svendborg moment of zen, hvor jeg bare sidder og tænker tanker, mens jeg venter på, at toget skal komme, og jeg venter, og jeg venter lidt længere, og så kom toget, og så gik bommen op. Jeg synes, det er vidunderligt at opleve, hvordan der er en ro på, en glæde og en positivitet på Fyn. Du er faktisk blevet lidt i bedre humør. Ja, det er jeg. Jeg er blevet et bedre menneske. Faktisk. Ja, det er jeg faktisk. Mm. Det var, I skrev en sang nogle gange. Det der med til at rekreation på Fyn. Det, du siger med tiden, det er også noget, jeg oplever. Det der med, at folk har tid, og folk tager sig tid. Det synes jeg også er noget af det skønne ved at bo her. Er I så kommet med på den der bølge? Fordi der er jo to slags mennesker på Sydfyn, og især i Svendborg. Der er dem, der hver lørdag formiddag er inde nede i midtbyen for lige at hilse på folk. Og så er dem, der ikke er. Er I dem, der er inde i midtbyen? Ikke om lørdag i hvert fald. Ikke om lørdag. Nej, det er vi ikke. Tirsdag nat ved 3-tiden. Nej, det er vi ikke. Ej, det er vi. Altså, nu har vi jo små børn. En på 1,5 og en på 4, og i øvrigt en på 16 også. Vi er lige op at handle, eller vi er op at gøre ting og sådan noget, men vi har ikke tiden desværre endnu til at sidde på en café og ruse. Vi er mere sådan nogle, i hvert fald hvis vejret er dårligt, så kan man finde os i Lejland. Ja, det kan man. Der er noget for ældre, nogle pomfritter til teenageren, der er tømmermænd, og der går amok til den 4-årige, og den lille, han kan stå ud og sove. Eller ja, man kan, præcis, ja. Så vi er mere sådan nogle typer. Fik jeg ødelagt hele mit billede af, det var sådan noget med tidligere op om morgenen at lave økospeltgrød og piske sig selv med ris og drikke vand. Og... Vi siger bare, at vi er så fede. Ja, vi siger, at vi er så fede, men det er vi ikke, så vi er ligesom alle mulige andre. Ja. Der er mere musik, her er det Taylor Swift. Her til morgen har jeg hyggeligt besøg i studiet. Det er Mikkel Skrøder og Christine Astrid, der er fra Svendborg Sommerteater, Rottefælden. Og nu har vi jo slået fast, at I holder ferie 9 måneder om året. Næsten. Næsten. Ja.
Prøv at, det her med at forberede en revy, jeg tænker, det er jo sådan to ting, ikke? Der er det, alt det praktiske, altså billetsal og scenen, og der skal være projektør og lys og alt sådan noget gejl. Men så er der også det der med, altså hvad skal siges, hvad er indholdet? Og jeg tænker, det er vel et arbejde, kunne jeg forestille mig, der starter, når I går af scenen for sidste show, så er I virkelig allerede i gang. Det er simpelthen så svært, fordi man jagter jo hele tiden den gode idé, og man er jo på, hvad der sker i samfundet. Men du kan jo heller ikke vide, hvor lang tid, om det var en døgnflue. Holder det overhovedet til næste? Ej. Så du kan ikke helt lugte om noget. Du kan godt få nogle idéer, så kan der være noget, du tænder helt vildt meget på, som ikke har nogen værdi, newsværdi, altså om 14 dage, eller sådan, så man... Og så er der også noget med, man skal på en eller anden måde lidt tæt på, før det sådan, før bordet fanger, eller før man sådan rigtig kan... Man kan godt gå og tænke nogle tanker, ja. Men man skal have den der klamme ånde af premiere i nakken, der hedder sådan, okay, om en måned sker det-agtigt. Så jeg vil egentlig sige, okay, små idéer opstår, men det er bemærkelsesværdigt, hvor meget tid der går med at producere og holde møder og markedsføring, som du siger, alle de her ting. Det er faktisk det, vores liv det er fyldt fuldstændig op af, og så er der en gang imellem nogle gode tanker, de ryger ned i en bog, og når vi så nærmer os sådan 3 måneder før, så begynder vi at åbne bogen og sige, godt, kan vi omsætte noget af det her? Og som du siger... Er det stadig relevant? Ja. Har det relevans? Ja. Ja. En ting, jeg tit har tænkt på, det er, at alle undersøgelser viser, at folk har politikerledet. De er trætte af politikere. Men det er jo en fast del af det at lave revy, det her med også at give en kærlig hånd til politikerne. Er det noget, I altså, tænker på, det der med, at altså, selvfølgelig skal der være den bid, men folk er også bare døde trætte af Mette og hendes venner? Det er jo som om, at der altid hvert år er der sådan en DM i portrættering af statsministeren i de danske revyer. Ikke? En hver revy med sig selv skal lige runde en Mette Frederiksen og Lars Løkke og Moderaterne kommer helt sikkert til at gæste scenerne til næste år. Så. Altså, det er jo sindssygt vigtigt. Vi lever jo af at lave en revy kommenterer jo på samfundet. Ja. Og i de seneste år, og det, der sker lige nu, det er, at vi bryder. Der sker mange nye spændende ting, fordi revy i gamle dage var sådan mere, du ved, den klassiske vise og en portrættering af statsministeren eller noget. I dag, der har vi også udstikkere til mange andre dele af samfundet. Det gør også, at revy bliver lidt mere for en større aldersgruppe. Ikke kun for de ældre, men de yngre kan også være lidt mere med. Men jeg vil sige, en ting, som er lidt farligt, det er, hvis hele den her krænkelses... hvad hedder det? Kulturen. Ja, kultur. Den er jo faktisk lidt farlig for os, fordi hvis ikke vi kan få lov til at lave en fællesnævner, noget vi kan grine af, hvis ikke vi kan udstille os tosser, os mennesker op på en scene, hvad fanden har vi så egentlig af berettigelse? Så vi er sådan meget opmærksomme på, at vi skal altså sørge for at blive ved med at kunne lave sjov. Vi må godt grine, og man kan godt lave sjov ordentligt og med ånd og med omtanke og uden at krænke. Altså, men vi bliver nødt til at have noget at grine af. Men det var sjovt, det tænker jeg faktisk, da jeg så revyen i sommer, tænker jeg faktisk nogle gange tænkt, det der kunne man godt i MeToo og krænkelseskulturens hellige navn have valgt at stryge, men hvor jeg kunne se i valget at sige, nej, altså det er ikke vores personlige holdning, det er en karakter, det er en scene, det er et show, det er for sjov. Ja, lige præcis. Og vi skal slet ikke gå ind i det med personlige holdninger og sådan noget, fordi selvfølgelig har man nogle meninger, og der er nogle ting, man tænker, er det lige på grænsen eller et eller andet, men nu laver vi det, vi laver. Så vi bliver simpelthen nødt til at gøre det, som du siger selv. Altså, nu, det her det er min karakter, hun er sådan her, og jeg kan ikke stå og filtrere her, hvordan hun vil sige eller ikke vil sige. Og prøv at høre, brugsuddeleren, han sælger også både hvidt brød og grød og alle mulige andre ting, som han ikke nødvendigvis selv spiser, men han har en brus, så han tilbyder mad. Vi tilbyder gode grin. Vi tænker os om, vi er ordentlige, vi opfører os pænt, men vi bliver simpelthen nødt til at have noget at grine af som samfund. Hvis vi nu bliver ved sammenligningen med Rottefælden og brusen, så har I fået en ny medarbejder ved kassebåndet, Tommy Kenter. Ja! Legenden. Legenden over alle sider i kasse 4, du. Hvordan er det for jer, som jo er etableret på den danske scene, men som jo slet ikke har samme erfaring og tænker også register som Tommy, hvordan er det at få sådan en superstjerne med på holdet? Det er super fedt. Super. Det er hyggeligt. Som du selv siger, Tommy er en legende og en virkelig, virkelig stærk spiller. Det bliver rigtig sjovt at prøve at få Tommy kørt ind i Svendborg og bruge ham aktivt der. Jeg har kendt ham, siden jeg var helt, helt lille. Og da jeg søgte ind på teaterskolen, der var det Tommy, jeg gik hos. Betalingen, det var, at vi skulle rykke rundt på hans møbler, hver gang jeg havde haft en time hos ham. Hvorfor det? Jamen, fordi han vil ikke tage penge for det. Min far og han har gået på skuespillerskolen sammen. Min mor også, jo, de kom fra samme årgang. Så da jeg ringede og sagde, Tommy, kan jeg ikke gå hos dig? Jeg vil gerne søge ind på skuespillerskolen. Oh, det må du gerne. Men han vil ikke have nogen penge for det. Så betalingen var, at vi skulle flytte rundt på en skole. Hvorfor skulle de der møbler flyttes? Jamen, det ved jeg ikke. Han har ikke været tilfreds. Han har tænkt, at jeg må sætte knækken til et eller andet. Så det er jo virkelig, virkelig ikke bare fedt at få Tommy med, men det er også rigtig hyggeligt. Han er en også, virkelig sød fyr. Og det der med at stille op med altså, den vildeste ammunition af Jan Skov og
Tommy Kenter. Altså, det er sådan, gå lige til side. Det er vi ja, det er virkelig, dejligt. Virkelig det er fedt. Glad for. Ja. Vi skal høre meget mere om årets hold, og jo altså også muligheden for faktisk at komme til at glæde sig ekstra mere ved at give en julegave med Rottefælde-billetter her lidt senere. Inden da jeg prøver, et af de hits, der bliver spillet i år til julefrokosten, det er verdens bedste score-replik. Det er en producer, der hedder David Guetta, Joel Corey. Nummeret hedder Bed, og det de synger, det er I've got a bed, but would like to stay in your... Er det ikke bare den ultimative score-replik? Sådan en lørdag aften nede i Frederiksgade. Nå, jeg har en seng derhjemme, men må jeg ikke prøve det? Ja, til morgen har jeg besøg i studiet af Christine Astrid og Mikkel Skrøder fra Svendborg Sommerteater, Rottefælde-revyen. Nu taler vi jo lige om Tommy Kenter. Hvordan ser resten af holdet ud? Fordi der er jo også en, der kommer tilbage og så videre, ikke? Vil du? Ja, det kan jeg godt. Jamen, det er der. Der er Rikke Buch Bendtsen, som faktisk har været i Rottefælden før, for en 6-7 år siden. Ja. Skøn, vidunderlig, komisk, har været i Jørgen-revyen, Nykøbing Falster-revyen. Rikke er komisk sindssygt stærk. Så er der Jan Skov, som vel ikke behøver det. Hvem er det? Ja, hvem fanden er det? Jan, og så Christine. Virkelig, virkelig smuk skuespillerinde. Og så en super lækker fyr ved navn Mikkel Skrøder. Og så Tommy. Ja. Ja. Jeg tænker altid på, at give videre, om dronningen nogensinde spiller Jan Skov. Ja, det er faktisk en god idé. det kunne være fedt, ikke, hvis man kunne få ind til det. Det er faktisk en god idé. Ja. Det er, altså, jeg kan se, der er sådan nogle små lamper, der er oven i jeres hoveder, der går ud. Jeg kommer til at tænke på den der, da Jan havde mødt dronningen. Eller det var faktisk prins Henrik, han havde mødt. Ja. Ja, ikke? Det er meget sjovt, det du siger. Ja, du er mit vækkeur. Han havde været til noget, hvor Jan Skov havde optrådt som dronningen. Ja. Og så havde prins Henrik så... Så var han faldet i søvn. Han var faldet i søvn, og så var Jan kommet på. Og så han ville gerne møde Jan bagefter. Fordi han havde portrætteret dronningen. Og så havde han sagt, du er mit vækkeur. For jeg faldt i søvn, men jeg vågnede, da jeg så dig. Så han var bare helt vild med Jan, så det var meget godt. Ja, og en gang, da kongeskibet lå, der kom til Svendborg, så var Jan nede og kigge, og så viftede prins Henrik Jan hen. Og så sagde han, hej mit vækkeur. Lang tid efter, det er en super fed historie, altså. Ej, hvor fedt. Ja. Hvornår er det, I har sæsonpremiere næste år? 7. juni. 7. juni, så det er jo lige om lidt. Ja, for ja, sådan er det. Men man behøver altså ikke vente helt til juli måned med at købe billetter. Faktisk er en af grundene til, at jeg har lukket jer i studiet i dag, fordi at vi skal lave sådan et lille fremstød for jer. Og tit så kommer man jo i studiet og producerer sådan en sanglogo og får lavet et lækkert speaker. Det gør vi ikke. Vi gør det live. Jeg laver lidt underlægning til dig her, ikke? Vi gør det live. Vi gør det live, ikke? Så det vi siger, det er, at i anledning af julen, så er budskabet sådan her. Ja, husk nu at købe billetter, ja, husk nu at købe billetter, ja, husk nu at købe billetter til Rottefælde-revyen. Husk, at den bedste gave, du kan give, er grin og smil, så læg et gavekort til Rottefælde-revyen under juletræet. Og husk nu at købe billetter, ja, husk nu at købe billetter, ja, husk nu at købe billetter til Rottefælde-revyen. Christine Astrid og Mikkel Skrøder, tusind tak, fordi I kom. Ha' en dejlig jul, og så glæder vi os til næste års udgave af Rottefælde-revyen. Tak, fordi I kom. Selv tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.